HTC Desire minder vildt meget om Googles første Android-telefon, Nexus One. Det var også HTC, der stod bag den, og den telefon gav vi 10 ud af 10 karakterer her på MobilTV for nogle måneder siden. Der er kommet et par forbedringer til Desire, som så i sagens natur gør den til en endnu bedre mobil end Nexus One. Velkommen til MobilTV. Designmæssigt er der et par forskelle på Desire og Nexus One. Desire har fået et par ekstra taster her nederst på telefonen, hvor Nexus One kun havde én enkelt tast. Spekmæssigt derimod er de nærmest ens. Mål og vægt er næsten identiske. Desire er en tand større, 11,9 mm tyk mod 11,5 mm på Nexus One, og en vægt på 135 gram mod 130 gram hos Nexus One. Desire har en skærm på 3,7 tommer, 3,5 mm jackstick, Turbo 3G, Wi-Fi, 5 megapixel kamera og 1 GHz processor, Android version 2,1 samt masser af super gode opkoblinger til sites som Facebook. Endelig har den naturligvis også adgang til Android Market, alt sammen præcis som Nexus One. Der hvor Desire skiller sig ud i forhold til Nexus One, er at HTC har lagt deres egen fremragende brugerflade Sense hen over styresystemet Android. Det består blandt andet af, at man har hele 9 startskærme, som man kan fylde med widgets, små programmer. Med et klik på hjemtasten kan man få helikopterview over dem alle sammen, så man hurtigt kan vælge, hvad for en skærm man vil kigge på. Desuden så har HTC lavet en række rigtig gode widgets, blandt andet til at have styr på mail, vejr, sociale netværk, favoritkontakter og meget mere. En ny feature i Sense er FriendStream, hvor man kan holde styr på vennernes skærm og laden på nettet. Den funktion kender vi også fra Sony Ericsson X10, hvor den hedder Timescape, men jeg synes, den virker bedre og mere overskuelig her i HTC Desire. Musik klarer HTC's Android-mobiler rigtig godt og flot. Desuden så har Desire fået indbygget FM-radio. Det er ganske unikt for Android-mobiler, der helst satser på webradio. Desire er optimalt til nettet. En ting, der har vagt opmærksomhed, er, at HTC også har bygget understøttelse af rigtig flash ind i webbrowseren, så man får næsten en komplet PC-oplevelse på nettet. På Desire fungerer det udmærket takket være den stærke processor på 1 GHz. Webbrowseren har også multitouch, så man kan zoome ind ved at knibe med fingrene på skærmen. Og så skal vi også lige huske på, at Google Maps jo nu kommer med rigtig stemme- og pilevejledning. Det er altså rigtig godt her i Desire. HTC Desire er ganske enkelt en suveræn mobil. Cremen er cremen på det danske mobilmarked i dag. Og vi har set den til 3300 kroner, en rigtig god pris. Derfor ja, så ender vi selvfølgelig igen på 10 ud af 10 i karakter for HTC Desire. Det var ordene for nu. Vi ses. Hej hej.